Skal jeg ikke fryse? Er du også ny? Ja. Nej, det er Ron, vi skal, jeg tror, den vej, og så skal vi til perron lige til kvart, løb gennem muren og løb og spring. Løb gennem muren og løb ned. Så for fanden, nu er det din tur. Bare løb, knægt, du skal bare løbe lige igennem. Jeg er fri! Woo! Jeg prøver igen! Anden gang er lykkens gang. Kom så, Elvie! Nå, men der var det dit brille. Hej! Hvad, skal vi over og prøve Rons nye rejsekort? Nej, lad os gå og tjekke ind. Lige derovre. Nu kommer toget. Hej, Ron. Harry. Er du den Harry Potter? Du ved, det der. Blair.